Nej, Laura. Opfør dig ordentligt, ikke? Det har været en lang dag. Ej, skulle vi ikke se noget tv? Ej, jeg gad sygt godt se den nye Hvad siger du til måske noget rom-com? nej. Ej, Men Ej, men jeg har faktisk været til guitar i dag. Ej, må jeg se? Vil du høre, hvad jeg har lært at spille? Det er mega godt. Okay, er du klar? Ja. Wow. Ej, det er virkelig flot. Det synes jeg slet ikke er godt. Det lyder virkelig godt. Men det er... Nå, ej, den sang ikke. Der er den ikke god. Jo, men den der sang, hvor er det nu, jeg kender den fra? Jamen, jeg synes også, jeg har... Hvor er det nu, jeg har hørt den sang før? Jeg ved ikke, jeg synes også, det lyder lidt bekendt. Ja. Den er fra Paradise. Fuck, var det? Ej, så det var bare lige lidt movie. Men skulle vi se Paradise? Ej, vildt god idé. Jeg har hørt, det begynder at blive godt igen. De er så hotte, dem der er med. En masse nye hotte singler. Og der er 4 par. 4 par? Ja. Ej, det er vildt. Og der er også et soloværelse. Ja, det har jeg godt hørt. Ja, et redskabsrum. Ja, det er et redskabsrum i år. Ja. Så nederen at skulle bo der. Men Ja. hvor er de henne? Er de ikke ude i sådan et sommerhus? Og på Djursland. Ja, jeg tror det er der. Hvad tror Nana du? var bygherren, Er det har jeg rigtigt? hørt. Hvad tror du, der skal ske? Det må vi hellere vente og se. Tror du der kommer Mr. og Mrs. Paradise? Det tror jeg helt bestemt. Vi må nok vente og se. Ja. Niu, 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 niu. Du, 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 du. Mim, miu, niu, nim, miu. Miu, mim, miu. Mim, miu, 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 miu. Miu, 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 miu.